Hey guys, Rocket's butt. What? No. Kafu. Ja, det er en stor hånd, alle sammen. Hvordan var det så med hende den gamle? Hun sov igennem hele filmen. Jeg må fortælle hende hele handlingen på vej hjem i bussen. Jeg har brugt penge, jeg fik for at optræde på showet til at betale for det. Hvor er det sødt gjort af dig. Tusind tak. Jeg forestiller mig, at vi kommer til at bruge en masse tid heroppe, så vi kan lige så godt have det bedste forhånd. Vi? Jeg vil gerne lave musik med dig. Skal jeg tilbringe mere tid? YouTube. Jeg er en tanke, der elsker at stå på scenen. Vi kan godt lægge det par. What? What? Jeg gør det. God. Jeg har fået job på hans mandejob. Hun har vildt meget joberfaring. Det er 8 sider langt. Og jeg har lovet hans fans en ny sang på websitet hver fredag. Og jeg holder fri fredag og hverdag i øvrigt. Så vi skal skrive en ny sang. Det er ham. Det er ham. Åh, det er ham. Det er ham. It's Åh mand, vi tror lige ned på anden pladsen. Han ligger så nummer 1. Der er ikke noget lille show. Tænk, de viser endda der, hvor du kaster op. Oh my god, vi så det. Takket være mig. Takket være dig. Ja, nu skal jeg vise dig noget. Det skal være. En svensk komedie af Ulfman Ros. Mammers Brygger. Sjove fra første Sygt. Vores nordiske rejse gennem alle afsnit af Magi Waverly Place fortæller hver morgen kl. 10 over 7. Det var også godt. 25 over 2 på Disney Channel. Alt har lyst op til det her. En uge fyldt med særepisoder og fyldt med dine yndlingstroldhjem. Og på fredag er det endelig tid til det. Det er godt. Jeg kan lave nu. Troldmændene vender tilbage. Alex vs. But I wish. er en hel uge med død på Waverly Place. Det skal nok blive sjovt. Starter nu på Disney Channel. Ja. Vi troede, vi havde knust dem. Vi tog fejl. Denne gang er superskurken i flertal, og kaos regerer. Nye helte, nye skurke, en ny kamp. Hvem vil tage sejr? I kan rekrutteres til at oprette gratis konto. Uden funktioner kl. 10 her. Se hjemmesiden og vilkår og betingelser.
dig. Nå, vi pige. Der er ret mange kunder i butikken. Tror du godt, du kan klare det? Faktisk. Så, vel i vinkel. Hej, hej, Emil. Jeg tror det. Okay. Her er billedet, og her er din computer. Og så billedet er herovre. Nej, det er ikke originalen. Yes! Yes, jeg var klasse! Det er klasse! Football place! Oh my god! Jeg er klar. Ej, jeg er ikke lidt I morgen, hvilket år? Jeg har altså brug for en sang. Jeg kan ikke lave en helt uden en sang. Hey, jeg har vist ikke spildt min fritid på at træne til at spise kæmpe burger. Du er bare misundelig. Så ved jeg ikke. Ali, hvis vi ikke snart får en ny video op på hjemmesiden, så glemmer folk, hvad årsagen er. Seriøst, der er gået en måned siden vores sidste video. Kom nu, giv hende en chance. En måned er ikke lang tid. Det er ret svært at glemme vores lille hund. Hey, det var det, jeg skulle kunne, så jeg fik lavet. Hundemadskaplanen. Alice løser den sang nu. Fint, du vil gerne have din sang. Her. Tak, det er ikke så svært. Kom lige. Er det ikke om, der er konkurrence i at spise kæmpe burger? Må jeg få din autograf? Selvfølgelig. Velkommen. Sådan. Ralphie Hayes her. Hvis den ikke må en hundemad, så lækkert. Du selv vil spise det. Okay, bye bye.